god aften, likes Excel member. Eller skulle vi sige nærmest nat. Klokken er 12:30. Jeg tror lige, at vi lige viser her på en hurtig video, hvordan man sætter gang i sit internationale igen, efter at den er løbet ud her fra goal, som I kan se her. Det eneste du skal gøre, det er, at du skal opgradere dit level, og har du downline hernede, jamen så skal du opgradere din downline også. Og det viser jeg lige hurtigt, hvordan man gør det. Det første, der kan være en god idé, det er at få samlet sine penge på én konto. Så det vil jeg lige gøre. Det vil simpelthen sige top up. Og så kan I se her, at jeg kan flytte 26 euro. Det kan jeg sætte over til top up accounten fra min available. Så det gør man egentlig bare ved at trykke transfer now. Så kan man se her, nu rører den i 0. Nu går man herom. Så kan I se, at nu står det hele på top up accounten. Det er meget nemmere at holde styr på så. Det første vi skal gøre, det er, at vi skal ind og upgrade på dit member level. Og det gør du ved at klikke her på upgrade. Så kan du se, at hvis du ligger mellem 0 og 500 pakker, så er det en god idé at være grøn. Og der er der ikke ligget ret mange pakker i den her forretning, men så er det 0 til 500, og det er 3 euro. Så det går jeg simpelthen ind og gør her fra min available. Klikker her, siger purchase, og OK. Nu kan I se, den røg ned på 49,02, og går jeg tilbage, så er det grøn. Det næste du skal gøre, det er, at du skal kigge på, hvad har jeg downline. Som I kan se her, så er det hele blevet rødt nu, og det betyder, at jeg ikke tjener penge på det mere, fordi der ikke er betalt for downline. Så man skal simpelthen tælle, hvad man har af downline. Det der er en god idé, det er lige at gå ind og kigge her, 1, 2, 3, 4, og så gå ind og sige, jamen det vil jeg gerne betale for det vil jeg selvfølgelig gerne have penge for. Upgrade, jamen så får du det her system ind her. Og da jeg ved, at det er 4 i downline, som der var, som du kan se her, jamen så opgraderer jeg til 4 herover. Downline 4, 8 euro, klikker den af, og siger, det vil jeg gerne købe. Siger OK. Sådan her. Nu er vi inde, og så kan I se, at nu bliver de her sorte. Og det vil sige, at det er det, I får betaling for i den her måned. Man kan altid opgradere ind i måneden, hvis der man lige pludselig skulle have, at ens downline pludselig bevæger sig meget, meget hurtigt. Som I kan se her, så står der stadigvæk nogle penge på konto, og det var måske en idé at købe nogle flere pakker. Så det tror jeg simpelthen, jeg vil gøre. Buy Bitpacks. Der. Som I kan se, så er der råd til at købe 4. Det går jeg ind og køber. Sådan her. Der. Så står de der 4. Står her. Og nu er der 5 i alt. Sådan der. Jeg håber, jeg fik noget ud af den her video her. Nu skal der bare klikkes nogle reklamer igen, og så kører det hele igen. Men det er altså måden, I får gang i jeres internationale igen. Nu hvor at guld membershipet det gik ud. Så skal I alle sammen klikke op og blive grønne igen. Og så lige betale for, hvis I har downline. Det var det. Kan I sove rigtig godt. Klokken er gået hen og blevet 12:30.